En britisk undersøgelse siger, at af de kvinder, der overvejer at farve håret, vil over 80% gerne være blondiner. Men hvorfor er det så populært at være blond? Hvorfor er det blonde look så fængende? Og hvordan har billedet af blondinen udviklet sig fra det naive og forføriske look som Monroe og Judy Holliday til iskold coolness som hos Sharon Stone og danske Sharon Fu? Hvis du ikke er ægte blondine, er vejen til det sjove liv som blond brolagt med kemikalier. Den eneste måde at blive rigtig lyshåret på, er nemlig at skrælle håret for pigment. Håret består af cirka 10 lag med skældlaget, der ligger oven på hinanden. Og når man lysner eller bleger håret, så skræller man det cirka for 3 lag, hvis man laver en hård afblejning. Så håret har jo... Man kan lysne det 3 gange, sådan rigtigt. Og så kan man ikke rigtig mere. For så mister håret al sin elasticitet, og så knækker det simpelthen af. Lyst hår, det er også det levende. Altså det får en til at komme frem, og helt sikkert, altså jeg vil da stadig... Calvin får stadig lov at lysne mit hår, når jeg er 80. The hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss